Partnervold er ikke ligestilling. Det kommer lidt an på, hvordan du definerer ligestilling, fordi hvis du mener ligestilling som lige antal, og dermed, at der skal være lige mange partnervoldsoffere, så er vi helt enige, det har ikke noget med ligestilling at gøre. Men hvis du kigger på partnervold som, at man skal have lige ret og lige mulighed for at få hjælp, når man får tæv af en partner, så har det alt med ligestilling at gøre. Og det er faktisk derfor, at det hele tiden bliver taget op, specielt af mig. Vi har dansk lovgivning og servicelovens paragraf 109. 109 er sådan en krisecenterparagraf, som definerer, hvad man har ret til af hjælp og muligheder, når man fortæver en partner. Og det vil sige, at mandlige partnervoldsoffer faktisk ikke er dækket af den her krisecenterparagraf. Og de har ikke de samme muligheder, de har ikke de samme rettigheder, når de fortæver en partner. Det ligestilling, den forskelsbehandling baseret på køn, som 109 gør herop, har alt med ligestilling at gøre. Når vi så samtidig ved, at 109 bliver brugt som base for at give flere muligheder og flere penge, så bliver det endnu mere ligestilling. Og det er selvfølgelig et kæmpestort problem, at dansk lovgivning forskelsbehandler partnervoldsoffere, udelukkende baseret på køn. Derfor skal det bringes op hele tiden. Derfor skal vi kritisere politikerne. I 2019, 2021 og 2023 stemte politikerne rent faktisk nej til at ligestille mandlige partnervoldsoffere. De sagde simpelthen nej til ligestilling. Det skal vi da kritisere, det skal vi da gøre noget ved. Det skal vi råbe højt om. Derfor bliver partnervold hele tiden nævnt. Ja. Yeah.